Tak. Ej, den røg jeg af. Jeg hænger i karabinhagerne nu, fuck. Filmer du? Ja, det var. Hej alle sammen, velkommen til den her video. Mit navn det er Rasmus. Ved siden af mig der sidder Julius, som er en af mine allerbedste venner. Hvis I har fulgt med på kanalen i noget tid, så ved I godt, hvem Julius er. Vi har sprunget faldskærm sammen, og vi vil jo gerne toppe den, men det kan vi ikke. Nej, jeg aner ikke, hvordan det skulle være solospring. Så skulle det være solospring, men det tør vi ikke. Så nu der tager vi simpelthen i Gorilla Park for at hygge os. Vi skal ud og lege gorillaer, vi skal klatre i nogle træer via sådan nogle kæmpe store wires. Så vi skal altså 26 meter op i luften. Og vi er faktisk nu, så nu parkerer vi, og så skal vi have seler og alt muligt på. Så, er du klar? Ja, det er pissekoldt. Ja, og jeg er kølet. Så er det altså tid til svævebane. Åh, den er syg! Nu, der bliver det fedt. Nu er det svævebanetid. Så skal jeg have den her på, vejeren, og så skal jeg altså svæve hele vejen dernede, ligesom Julius lige gjorde. Mit hår blev brændt! Tag fat i mig, tag fat i mig! Kom nu, tag fat i mig! Kom nu! Fuck! Ah, mit hoved! Jeg slog hovedet lige op i vejeren. Hvis I tager ind og prøver sådan noget her, så pas lige på hovedet, når I bruger de her svævebaner. Fordi mit hår, det blev lige sådan, jeg følte nærmest, det blev brændt af den her vejer. Jeg tror, det kan gå rimelig galt, hvis ikke man passer på. Den her, den måtte jeg ikke prøve sidst, jeg var her, for der var jeg kun 12 år eller sådan noget. Men nu er jeg en voksen mand. Nu skal jeg cykle hen over den her bro. Så bare kør langsomt. Kør nu, ikke? Du er stadig ikke stor nok. Jeg har et problem. Jeg har virkelig et problem. Men det lykkedes da. Hvor flot. Okay, jeg ser lige, hvordan du gør først. Nu der skal Julius svinge sig i den der, og så skal han ryge over i nettet, som er herover. Så det gælder virkelig om at holde fast nu. Hvad? Er du klar? Den var fesen. Nu skal jeg selvfølgelig ikke selv være for kæk, fordi nu er det min tur. Nu skal jeg lige trække den her tilbage. Okay, så er det nu. Udenom Øster Tjef, der er ret øjeblik. Og vi er højt op. Du har ikke armkraft tilbage. Du hænger bare. Jeg hænger i karabinhagerne nu, Dolls. Vi skal bare over på den bro nu. Prøv, jeg er helt lammet i mine fingre lige nu. Hvad? Amen. Fuck. Jeg skal komme på den anden side. Prøv, det der. Det var helt, og jeg følte, der var tusind mennesker, der stod og kiggede på mig. Nu der bliver det rimelig hæftigt, og der er faktisk noget, der er vildere end det her i parken. Men nu der skal vi i frit fald hen over her. Kom så, du kan godt. Ja. Er du okay? Vi er godt i løgne, det gør. Gør det! Min arm! Ej, hvor du piver dig, Holtz. Dit ben er også virkelig det. Øj, der er også lagt ned. Jeg tror, jeg har smuttet min løg. Jeg vidste det rigtigt. Hold nu kæft. Kom du højere op, Dolls? Jamen, det kan jeg jo. Jeg håber, så meget falder ned. Du kan ikke nu. Fucking svin. Sådan der. Det vil sige, du gør sådan her efter den. Du napper efter den. Jeg er helt lammet i armene nu. Over, vi skal have den bagefter den lange der. Sådan. Vi skal lige hænge lidt. Lige hænge lidt. Det er sådan en knækkerdolls. Ej, det gør den ikke. Det ved du ikke.
Min arme, mand. Hvad tror vi, hvad er vi op nu? Det ser jo ikke lige så vildt ud på kameraet, sikkert. Hvad? Du har kartofler? Helt ødelagt. Man skulle lige have en mælksnit nu, hva'? Ja, det skulle man godt nok. Vi tager en is bagefter. Jeg kan mærke, jeg ryster fuldstændig. Jeg kan slet ikke holde kameraet stille, føler jeg. Min arm er helt syret til. Der er så lang ræb, du skal op af her. Og det er også fordi, de er så slattent. Jamen det, ja, præcis. Det var helt vildt løst. Der er ikke, sgu ikke meget hjælp at hente. Og slet ikke for dig. Er du klar? Ja, jeg er klar. Tak. Ej, den røg af. Fuck. Det er nøj, det her. Den røg af. Den ene. Du når det ikke. Du når det ikke. Prøv lige at se, hvor langt. Det ser jo helt åndssvagt ud. Du bare hænger der. Men så må du trække dig. Så er det ham. Ja, helt vildt. Så. Ej, hvor er det flot, det her. Nu drejer jeg sgu rundt. Pas på hovedet. Wow. Hej med dig. Og for satan. Hej så. Okay, nu der er det blevet tid til den den sidste bane. Og det der kunne jeg ikke finde ud af. Det skal jeg altså helt derop. Og så er der et frit fald, var lige ved at sige. Vi skal svinge os igen, men nu der er det bare nærmest dobbelt så langt. Og det bliver hårdt, det her, tror jeg. Hvad fanden skal jeg gøre nu? Åh, fuck. Jeg var lige ved at skvære. Ej, dolls. Åh, fuck. Filmede du? Ja, det var. Fuck. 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 Filmede du? Ja, det var. Fuck. Dolls. Rasmus, så kravl du bare op igen. Nej, Julius, jeg skal ned nu. Prøv at jeg kan ikke, Julius. Rasmus, kom nu bare. Jeg er ikke stærk nok. Du bare spring ned. Nej, du strammer den jo. Prøv at det der, det er noget af det mest angstprovokerende, jeg har prøvet. Og så kan det godt være, der er nogen, der kan gennemføre den uden problemer, men det der, det var virkelig min grænse. Og så det faldt, det er lige noget at få. Nu ved du, den virker jo. Ja, det virker i hvert fald. Det har jeg testet nu. Nu kan du tage den. Nej, jeg skal ikke tage den. Vil du tage den? Ja. Prøv. Altså, jeg håber næsten, du skvatter, så du kan mærke samme angst, som jeg lige fik. Det var det, jeg nåede til, cirka. Ja, Julie! Fire! Stærkt! Stærkt, Julius! Du er en gorilla, du er. Der er så virkelig højt derop. Er du okay? Ja. Nu skal han så bare fra nettet derover og så derop, og så kan han hejse sig ned til jorden. Altså, fuck, det er hårdt. Stærkt, mand. Stærkt. Oh. Og en gode. Elsker dem. Tak for, at I så med i den her video. Det var sgu din tur i Gorillapark. Det var virkelig sjovt. Jeg er helt færdig i min arm nu. Den er et den sidste væg der. Jeg er glad for, at du lige fik presset mig op på den. Men jeg er virkelig også glad for, at jeg kom ned igen. Man kan sige, at jeg faldt næsten ned. Du er simpelthen græde. Jeg kan godt sige, at da jeg var deroppe, jeg havde bare lyst til at skrige og råbe og græde. Var du pissur? Jeg var nærmest sur på dig, men det var bare fordi, jeg var så koncentreret-agtig. Men det var sjovt. Mine fingre smelter virkelig på den her. Tusind tak, for I så med. Hvad vi skal lave næste gang, vil Julius med. Det kan I lige skrive ned i kommentarfeltet. Og så husk selvfølgelig også at abonnere på kanalen, og følg mig på Instagram og alt sådan noget. Og tak for at være med igen. Og husk lige at gå ind og tjekke den video, hvor vi springer faldskærm også. Tusind tak, for I så med.